Jeg kom ind. Nej, hvor er det dejligt! Det bliver svært. Altså årsregnskabsloven og de krav, som man stiller fra myndighedernes side til aflæggelse af regnskab hos danske virksomheder. Er der forskel på, hvad det er for krav, vi stiller til forskellige virksomhedstyper, når de skal aflægge årsregnskab? Ja, Philip? Men kravene er jo afhængige af de forskellige sekvenser, som findes i Finansministeriets pengepolitik, som hvert år bliver afgjort via fibertyper, der udsendes som prøveskema hvert år. Så ja, det er der. Synes du ikke, det er dejligt? Din storebror er kommet ind fra statsskolen, så det bliver spændende. Disciplin! Hold! Kan I se ham der? Ingen disciplin. Du kommer for sent. Sæt dig ned. Og det er nu. Godt. Kampsport 101. I skal nu lære fantomdragesparket. Jens, du kan få lov at demonstrere. Jeg hedder fucking ikke Jens. Jeg hedder Jens Manse. Mor, kan du huske, at du startede på statsskolen? Det var helt fantastisk. Jeg kan huske det, som var det i går, den første dag. Venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, op! Det går jo ganske stikkeligt her. Spring over buk. Rykke mørk. Ej, flot. Karlsson. Karlsson. Kom ned ad den buk. Kom ned ad den buk. 10 armstrækninger. På stedet. 1 og 2 og 3 og. Vi kravler opad nu. Kom, meget fint, banan, og rudbæk, og mørk, det er mig frygte der. Hold da op, det er en god styrke. Det er Philip, det var meget godt. Det var meget flot. Tak. Men du gik der på AGS. Hey man! Da Heinz Bayer! Ej, hvor må du også have mange forventninger selv, hva? Har du ikke det? Jo, mor. Helt vildt. Det bliver så fedt.
livets vej. Jeg har et enkelt mål. Pokémoner fanger jeg. Min vilje er af stål. Jeg vil rejse ud i det blå. Lede overalt. Susanne? Ja? Er det så plusquam-effekten? Altså den tid der? Prøv lige at holde din mund, for jeg har ikke lige tid. Jeg skal fremme en Pikachu. Og jeg er lige klar nu. Kom ind. Har du fanget? Ja, jeg fik ham der fanget en Pikachu. Nej, Pikachu! Nej, det var fantastisk.